Hej sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag tænker jeg, at jeg vil vise jer, hvad jeg købte Black Friday med mere. Det er faktisk ret lang tid siden nu, at det er Black Friday. Det er jo næsten en måneds tid siden. Men jeg købte ikke nok til Black Friday til at lave sådan et stort, eller sådan et rigtigt samlehaul. Så tænkte jeg egentlig, at jeg ville vente en lille smule til at have samlet noget mere. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Jeg burde nok lige sige reklame, hashtag reklame, skrive det her op, fordi at nogle af de her ting, jeg kommer til at vise jer i løbet af haulet, er noget, jeg har fået sponsoreret. Vi kan starte med det første at købe Black Friday. Hvis I ikke har set min lejligheds makeover, så har jeg simpelthen fået et nyt spisebord. Og jeg har købt sådan nogle dækservietter, der hedder det dækmutter, som man skal proppe på spisebordet. Og det er fordi mit spisebord er af træ, og når man ligesom sætter et glas, og man hælder lidt forkert eller et eller andet, så kan det godt sådan gå ned i bordet. Og jeg tænkte egentlig, at for at passe på det så meget som muligt, når det har været lidt dyrt, så vil jeg købe sådan nogle her. Jeg købte dem i H&M, jeg tror der var 20% på dem. Jeg kan faktisk... Jo, jeg tror de kostede 50 kroner. 60 kroner normalt. Nej, gjorde det? Nej. De kostede vist omkring 80, men jeg fik dem til 50. Gjorde jeg ikke det? Jeg fik dem i hvert fald til 50 kroner med procenter på. Jeg har købt dem bare sådan sort i, og det er sådan noget flettet sort. Men jeg synes egentlig, de passer rigtig godt på spisebordet. Jeg handlede faktisk også på Magasins hjemmeside. Og jeg havde faktisk lidt svoret til mig selv, at jeg ikke ville handle for eksempel på Magasin på Black Friday. Fordi at jeg synes, de sådan rimelig meget snød mig sidste år. Det der er ved sådan, som for eksempel Matas på Black Friday, så siger de: hey, I får 20%, hvis I køber for 300 kroner. Og ugen efter Black Friday, der har de 25% på alle deres parfumer. De har lige nu 20% på alle gaveasker, hvor du ikke behøver at købe over 300 kroner. Så jeg synes lidt, at Matas de halvt snyder faktisk på en måde. De snyder jo ikke, men jeg synes, de har nogle lorte koncepter Black Friday. Men et koncept, de havde 40% på mange af deres sådan drugstore makeup mærker. Og så tænkte jeg måske, det var en meget god idé at lige få stokket op på nogle af mine favoritprodukter. Så jeg købte faktisk det meste af Fit Me Maybelline-kollektionen-agtigt. Fordi det faktisk, fandt jeg så ud af, er nogle af mine favoritprodukter. Jeg har købt deres foundation. Så købte jeg deres Fit Me-puder i transparent, for den kan jeg bedst lide. Og så købte jeg deres Fit Me-concealer i 15 og 20. Den ene til sådan dække lyse ting, og den anden til at dække urenheder. Og så købte jeg faktisk også Rimmels Max Perfection Foundation. Den har været min yndlingsfoundation faktisk i rigtig, rigtig mange år. Men jeg er lidt skiftet væk fra den, og så tænker jeg, at nu vil jeg egentlig gerne bruge den igen. Jeg tror faktisk, jeg fik næsten en foundation gratis og en concealer til den pris, jeg gav. Så det var billigt, men hvis der kun havde været 20% på det, så havde jeg nok ikke købt det. Det var kun fordi, de købte med 40%, og det synes jeg var rimelig meget. Jeg valgte faktisk også at købe noget inden for Boohoo, og det var lidt før, det var ugen før Black Friday. Og jeg skulle nemlig til julefrokost, og der købte jeg et rødt jakkesæt, jeg vil sætte et billede af ind her. Så det var vildt billigt, så jeg forventede egentlig ikke det store, men jeg synes det sad mega godt. Jeg ville rigtig gerne have en hvid bluse på til, så jeg købte en sådan hvid top, som jeg ikke endte med at have på. Jeg kommer sikkert til at bruge den til sommerferien og sådan noget, for den er faktisk rigtig, rigtig lækker og sindssygt billig. Jeg tror jeg gav omkring 50 kroner, 40 kroner, 30 kroner for den, og den er rigtig lækker. Men jeg købte også sådan en, jeg ved faktisk ikke helt, hvad de hedder. Sådan en her top. Jeg synes, de har sådan været rimelig populære, og jeg valgte egentlig ikke at tage nogen af de her på, fordi jeg synes ikke rigtigt, det passede med stramt, stramt og stramt. Jeg skulle have en løs bluse på, fandt jeg lidt ud af, fordi jakkesættet var så stramt. Men nu har jeg jo det mere. Det vil meget godt, ikke? En ting, jeg også købte Black Friday, det var nogle nye lamper fra ID Møbler. Jeg har nemlig købt mig sådan en her væglampe, som ser sådan her ud. Faktisk har jeg fået at vide, at de sådan er rimelig populære lige nu. Så skal jeg sidde sådan en stor pære på. De koster vist omkring 650 kroner, tror jeg normalt, der fik den så til omkring 400. Jeg tror, der var 25% eller 20% på ID Møbler. Og jeg synes bare, det havde været mega svært at finde en pæn væggelampe. Jeg synes virkelig, der er rigtig mange, der er grimme. Så helt ærligt, mine er også virkelig grimme. Men jeg synes, det var ret fedt. Jeg troede, den var en lille smule mindre, men dem har jeg selvfølgelig bare købt to af. Så har jeg fået nogle ting sponsoreret inden fra Shein. Rigtig lang tid siden, eller er det det? Havde jeg det med i min sidste hår? Men jeg har altså fået en sort bodystock, som jeg har gået med. Den ser faktisk rimelig stor ud, og den sidder heller ikke rigtig løs. Den er lidt beskidt, fordi jeg har gået med den. Det er en small. Jeg synes altid, jeg mangler sådan sorte basics bodystocks. Så fandt jeg også sådan en top, som ser sådan her ud. Jeg har faktisk ikke prøvet den endnu. Jeg troede lidt, at det ville være en bodystock, men det er det jo ikke. Når jeg kigger på den, ved jeg faktisk ikke helt, hvad jeg synes om. Så jeg glæder mig rimelig meget til at prøve den. Og til sidst, der tror jeg, jeg har fundet det, jeg tager på juleaften, hvis den passer. Det er egentlig bare en helt basic sort kjole. Men så bagi er den bare ryg, hvor den har det her blonde udsiden. Minder mig lidt om nogle bluser, jeg har inden fra Shein A. Jeg synes bare, den er virkelig sød, meget basic. Så nu plejer jeg egentlig ikke at sådan have ryg på juleaften. Jeg plejer egentlig bare noget
Jeg havde det ikke det i det sidste år. Nu har jeg så fået. Så fik jeg også den her jakke ind fra Shein dag, og jeg kan godt huske, at jeg sådan har sendt dem et link eller kigget på den for sjov, men den kom bare virkelig ud af det blå, så det overrasker mig ret meget. Den er meget anderledes. Jeg tror, at den her vil jeg helt klart tage med på Roskilde næste år, fordi den er ret fed, men den er sgu også lidt halvgrim, ikke? Men det er vel det, der gør den unik. Det sidste, jeg faktisk købt Black Friday, er en rimelig stor ting. Jeg har nemlig købt mig en spisebordsstol. Eller altså, jeg har ikke kun købt en, jeg har købt to af dem her. Fra Jysk af. Jeg har en veninde, der arbejder i Jysk, og jeg spurgte faktisk hende, om hun vidste, om de her stole kom på tilbud, fordi jeg overvejede at købe dem. De kørte 50% på de her stole, så jeg gav 200 kroner for dem, i stedet for 400. Jeg købte kun to, fordi nu har jeg jo en bænk, og det kunne være rart at have flere, men jeg var sådan, jeg har ikke brug for flere lige nu, så jeg købte egentlig bare to. Jeg synes, det passer så godt for spisebordet, fordi det ligesom er sort og sort og træ, så det passer mega godt. Det sidste vi har, det er en kæmpe pakke inden fra Junkyard af. Jeg tænkte egentlig, at vi ville unboxe den her, fordi at jeg har næsten lige hentet den. Jeg har også en rabatkode ind til Junkyard, som vil stå lige her på skærmen, hvor du kan få procenter over 500 kroner. Jeg elsker Junkyard, det er også en grund til, at jeg bliver ved med at samarbejde med dem. Det er altså seriøst, fordi jeg synes, det er fucking fedt. Det første jeg har her, det er et par filersko. Jeg har de her sorte, meget populære filersko, og jeg har simpelthen været så glad for dem. Det er helt klart min yndlingssko. Jeg går så godt i dem. Jeg synes, de er mega fantastiske. Jeg skulle også blive en lille smule forelsket i den hvide sko. Altså, jeg valgte faktisk ikke den hvide sko til at starte med, fordi jeg så jo bare på Instagram, at alle havde den, og jeg bliver lidt irriteret nu. Alle folk har ting, så derfor valgte jeg den i sort. Men ja, jeg kunne simpelthen ikke stå for det, så jeg valgte den altså også i hvid. Og jeg glæder. Altså, jeg synes, den er så fed. Jeg elsker, at den er lidt høj. Det kan jeg faktisk virkelig godt lide. Så har vi her et par coverbukser fra Cheap Monday af. Jeg er faktisk rigtig tvivl sådan pt. Hvad størrelse af bukser. Jeg bestilte det her i en 27. Den ser egentlig ret god ud. Jeg vil måske hellere have, at den er lidt for stor, fordi så kan man proppe bælte rundt om. Men jeg mangler faktisk rigtig meget sorte basics bukser, og det skulle man ikke tro. Og jeg tror heller ikke, hvis folk kigger med garderobe, fordi de vil tænke, at jeg mangler det. Men jeg kan godt lide at have mange sorte bukser. Men det er lige bare et helt almindeligt sort par. Glæder mig rigtig meget til at prøve dem. Har et par fra Cheap Monday, som jeg har to, og jeg er virkelig glad for dem. Jeg synes faktisk, det er et rigtig godt buksemærke. Så har vi her nogle Adidas bukser, yes, som ser sådan her ud, og jeg tror seriøst, at jeg har kigget på de her bukser, da jeg har været 15-14 år lignende, så de var så fede. Jeg tænkte egentlig bare, at de ville være virkelig lækre sådan, til at have på herhjemme, og til at have på sådan noget til træning, og sådan når man ikke rigtig skulle noget, og jeg synes bare, at de er voldfede. Jeg ved det ikke, jeg fik sådan en mental breakdown, tror jeg. Jeg synes bare, at de var virkelig, virkelig fede. Jeg glæder mig så meget til at have dem på. Hvor dejligt. Åh, det var sgu da dumt det der, Mia. Nå, ja, flot. Fordi at her er min mors julegave faktisk. Jeg finder også en anden. Min mor kommer nok ikke til at se den her video. Men jeg sad faktisk Black Friday og overvejede at bestille det til hende, fordi at hun sendte mig et link, at hun ønskede sig nogle Nike sports tøj. Men jeg ved det ikke, jeg havde brugt så mange penge på Black Friday, at jeg egentlig sad og tænkte, nej, jeg venter sgu lige lidt. Og så da jeg blev kontaktet af Junkyard igen, så tænkte jeg, jeg bestiller mig sgu bare med der, fordi at hun havde ønsket sig det, så det er altså en lille julegave til min mor. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget til, den her pakke den kom, fordi at jeg ved ikke, hvor lang tid de har haft det, men Junkyard har fået sådan make-up-mærker inde på deres hjemmeside. Og jeg har bestilt det her Revolution Ultra Brow Medium to Dark, som er et brow kit. Det hedder sådan et øjenbryns-kit. Jeg tror, de har haft make-up i noget tid. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg synes faktisk, det er rigtig fedt, at man både sådan kan shoppe tøj og makeup samtidig, så man ikke behøver at shoppe på flere forskellige butikker. Jeg har aldrig ejet noget for Revolution før, så det er meget spændende for mig, det her. Men det er egentlig bare sådan et sæt, som ser sådan her ud, hvor den har 6 farver. Så tror jeg, det er noget highlight, og så har den nogle blyanter, buster og pincet. Jeg bruger en speciel farve til min øjenbryn, som er fra en Sephora Christmas palette, som seriøst er fra 2016 eller sådan noget. Den er ret tæt på at blive død. Så jeg tænkte egentlig, at jeg vil tage det her sæt, fordi der er mange forskellige. Altså både sådan lidt mørk, lidt brun. Jeg tror, den koster omkring 100 kroner, hvilket er måske mere. 120-150. Hvilket jeg ikke synes er særlig meget for så meget til øjenbrynene. Mere sådan, ikke makeup, men beauty, så har jeg valgt en Tangle Teaser i en hårbørste. Jeg har aldrig prøvet en Tangle Teaser før, fordi det samme, den var simpelthen så populær og ret dyr, så jeg havde ikke rigtig lyst til at købe en. Og det er også en, sådan en børste, man må bruge med håret. Abbott. Jeg tror, mine børster er sådan nogle oldgamle for et mærke, jeg ikke aner, hvad jeg er. Og jeg synes egentlig, det var ret fedt at få en ny børste, og derfor valgte jeg faktisk den her. Det her med, at man også lidt må bruge den, når det er vådt. Nu vasker jeg ikke mit hår. Nu rejser jeg så til mit hår, når det er vådt, men nogle gange kan det måske være meget rart at lige få det igennem. Det sidste, sådan beauty har valgt, det er to sådan, hvad fanden hedder det, beauty blender-agtige fra Real Techniques. Jeg synes, den her er mega god. Jeg har faktisk to lige nu, som jeg bruger som beskift, og de er bare voldklamme. Så jeg burde virkelig smide dem ud, men jeg kan ikke gøre det, når jeg ikke har en backup. Så derfor så valgte jeg faktisk den her, jeg synes, de er mega gode.
Og den har den glæder mig så meget til. Fordi jeg har nemlig valgt mig en bøllehat fra Adidas. Det ser altså ret dumt ud, det her. Altså, sidder den ret dårligt, eller hvad sker der? Jeg valgte den, fordi jeg synes, den er voldfed. Jeg har set den ret længe inde på Junkyard, men jeg synes, den har været usolgt. Nu var den på lager. Det skulle også, fordi der er sådan et indeni, og tror jeg ikke det ud. Flot. Det ser stadig godt ud. Nej, jeg skal nok få det til at fungere en dag. Kan man sige, i dag er jeg blevet ejer af mit første Tommy Hilfiger produkt, som er den her sådan bralette. Jeg har faktisk rigtig godt længe kunne tænke mig en bralette for Tommy Hilfiger, men jeg synes ikke, der har været nogen, der var særlig fede. Så så jeg den her derinde, og jeg synes faktisk ikke, den var særlig dyr i forhold til Calvin Klein. Den er mørkeblå, så er der et lille mærke her. Jeg synes bare, den ser rigtig lækker ud. Også der med, at man kan justere den, det kan man ikke på Calvin Klein. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide, eller så er det fordi, jeg ikke har de der tynde Calvin Klein. Jeg ved ikke, om man kan dem der, om det kan det der. Men jeg synes bare, den var voldfed. Det sidste vi har er et filerprodukt. Jeg kan ikke lave et hår uden filer, men jeg har allerede vist noget fra filer. Men det her, det er også en form for sådan en lille top. Så det er sådan noget, jeg har aldrig set den derinde, så jeg tror, den er lidt ny. Jeg tænkte, man både kunne bruge den til træning, men du kan også bruge den til sommer, som en sådan bralette inden under noget gennemsigtigt. Jeg synes egentlig bare, den var virkelig, virkelig fed. Så den glæder mig rigtig meget til at prøve, fordi at den var der kun i small. Jeg tror, enten fandtes den ikke i ikke så small, eller så var den der ikke, så jeg valgte egentlig bare den. Men det var lige alt for det her hår. Jeg håber rigtig meget, at jeg kunne lide det. Jeg håber, at I synes, at baggrunden var lidt sjov i dag. I må rigtig gerne skrive i kommentaren, om I bedre kan lide at stå ved en helt hvid baggrund, end jeg står her. Fordi jeg er sgu lidt i tvivl, hvad jeg selv bedst kan lide. Men husk, jeg har rabatkoden til Junkyard, som vil være nede i beskrivelsesboksen sammen med alt det link, jeg kan finde. Husk, at jeg følger mig ind på Instagram. Den vil stå her. Det vil betyde mega meget for mig, og det vil være så fedt. Hvis I købte noget mega fedt på Black Friday, så skriv det lige ned i kommentaren. Det kunne være mega fedt at sidde og læse igennem. Jeg plejer ikke at være den største shopper Black Friday, men jeg fandt nogle fund, som jeg er rigtig glad for til min lejlighed. Og så håber jeg egentlig bare mest, at vi ses i min næste video. Hej hej!